Hvorfor? Nu kan jeg kigge der er de bor oppe. Det er sjovt. Lad os kigge der. Den sidder. What the Er du på toilet? Imagine. Kig den der. Ej, hvad for nogen kan du bedst lide? Jeg kan nok bedst lide det hvide. Det normale. Ja. Lad være med prut. Du får lige det på kamera, og det kommer til at fortryde. Viser det til hele familien. Lukas, kig, den holder. Lukas. Lukas, kig. Hvis du har filmet det der. Fik du det, Lukas? Nej, jeg fik det ikke. Jeg skulle det til for. De sorte er nok de bedste tekster. Lukas, er det færdigt med videoen? Så var der ikke at filme. Jeg skal prøve at få ind på kameraet. Det har jeg kun gjort én gang. Lukas, kig, hvor søde de derovre. Ja, men den har jeg også været inde hen ved det. Den, kom, lad os gå over til de sorte, de hopper mest. Vi synes jo bare, at I er så seje. Vi skal have den på kamera, hvor den hopper. Ikke? Jo, jeg har kun én. Fik du den? Fik du den? Fik du den? Ja, jeg fik den. Hvor er det for handen en knejl? Hvad? Ja. Vi sidder bare med halen op. Kører du også? Skal vi slutte, når en har hoppet en gang til? Ja. Den løber. Den løber der. Jeg skal lige have den her til. Okay. Nej, den spiser. Sejk. Den hoppede. Jeg får den lige på